Jeg er så glad i dag. En gang imellem må jeg nemlig låne isbilen. Og den har sådan en rigtig sjov nummerplade. Soft Ice. Jeg bliver bare så lækker, så uden bare jeg læser Soft Ice. Og jeg tror, jeg kører mig en lille tur. Der er nøglen. Ja, og nu kører vi. Musik på, og så kører bussen. Jeg er så happy. Dejligt kører vi. Jeg skal kigge på vejen. Ja, lille sving. Ja, nu er vi her på torvet i Ringkøbing. Jeg tror, vi drejer lige til venstre. Vi drejer lige mod vaffelboden. Vaffelboden efter lukketid. Men jeg har jo nøglen. Yes. Paradis. Yes. Ja. Jeg skal smage simpelthen det hele. Hvor var det bare godt. Jeg er så happy.